Bondtrigger Elite Kits, og på dansk der betyder det flaskeholder, og det er træk, det laver dem her. De fås i forskellige farver, og de er lavet i komposit, de kan godt give sig lidt. De passer til alle standard flaske-drikkebunker. Om det er 3/4 liter, eller 1/2 liter, eller 1 liter, så passer de i. Og de bliver monteret. Det sidder to skruer der, dem tager du ud. Der på dit skrårør, eller på dit salrør, det bestemmer du selv. Du skal bare lige trække dit dankort, så bliver det din, og så kan de jo blive sendt til dig, eller til din pakkeshop, det bestemmer du selv.